Og vi har, som sagt her, Frank Aaen. Start med at fortælle os nu, hvor stor en del af ansvaret for de diktatorer, der har siddet i Mellemøsten, bærer Vesten. Meget, meget stor, forstået på den måde, at de våben, de i dag bruger mod demonstranterne på gaderne, dem har de købt i Vesten. De milliarder, de har haft til rådighed, har de fået fra Vesten. Og de er det hele taget blevet holdt oppe af Vesten, fordi vi mente, at det var vores diktatorer, som vi kunne bruge til vores interesser. Og det er det, der er det utroligt spændende ved det her, at hele den politik, at vores interesser skal kunne varetages af en diktator i et andet land, den er smuldret fuldstændig. Så vi har ført den forkerte politik i 60 år? Vi har ført den forkerte, og må jeg sige en ting mere? Ja. Fordi ikke alene har vi ført den forkerte politik ved at holde med de her diktatorer. Vi har jo også nu kunne se, hvordan man fjerner en diktator. For det kan man nemlig ved, at folket går på gaden og demonstrerer og aktive og stærke. Det er jo i modsætning til den måde, som jeg er ked af, at resten af Folketinget i mere eller mindre grad har støttet. Nemlig, at man skulle bombe os til demokrati i Irak. Det er gået frygtelig galt. I Afghanistan har vi stadigvæk krig, hvor man tror, at man måske skal have demokrati. At bombe sig til demokrati, det er fuldstændig håbløst. Og det er måske den vigtigste. Det er vigtigt for Egypterne og dem i Tunis og de andre, at det er vigtigt, hvad der sker. Men det er også enormt vigtigt for os, at vi begynder at tænke på en anden måde. Og Søren Pind og Lene Espersen, den regering, I er medlemmer af, den har siddet siden 2001. Det var den regering, der gik med i Irak-krigen. Det var den regering, der gik med i Afghanistan-krigen. Frank Aaen siger, der ser vi, hvad der sker, når man prøver at fremtvinge demokratiet ved at gribe ind ovenfra. Det vi ser nu er, ja, også muslimer ønsker demokrati, men det skal komme nedefra. Søren Pind, er det ikke korrekt? Jeg har det lidt mærkeligt med, at vi blev lært af Frank Aaen, som støttede Sovjets invasion af Afghanistan i 79. Altså, jeg synes, det er utroligt mærkværdigt at høre på det der. Jeg vil bare sige det på den måde. Jeg fortryder ikke, at vi var med til at befri Irak fra Saddam Hussein. På ingen måde. Jeg savner ham ikke. Det kan være, at Frank Aaen gør med sin særlige forhold til diktatorer. Det skal jeg ikke blande mig i. Jeg gør ikke. Men det er da rigtigt nok, at der er god grund til at glæde sig over. Og det er da altid det bedste. Det er da altid det bedste, når folket har styrken til at rejse sig mod diktatorerne, som det skete i dit elskede Sovjet i 1991. Så det er da godt. Forskellen på dig og mig, det er, at jeg har lært. Ikke? Og det er jo vigtigt.